Nå, rimelig svært at være en buggy. Ja. Akustik kan stadig komme på vores højre. Babe. Kan stadig... Babe buggy. Ja, kan stadig komme på vores højre. Og venstre er det egentlig også lidt bange for. 12 i live. Ja, ser dem, ser dem. Skal vi ikke bare lade dem være? Lade dem være det? Det er dem. Jo. Fordi det kræver, at vi rammer vores skud der, og der er lang. Please, siger vi. Årh, det er fint nok, det er fint nok. Ja, det kunne ikke have været. Så vi, kan vi gå venstre om, og så komme bag bakken. De er inde ved huset der, Skal vi vente lidt, og så tage dem, når de vil frem? Eller skal vi, komme i position bagom derom? De er der, En udenfor. Ser du ham? Nej. Jo, okay, jeg ser ham. Skal vi skyde? Eller lad være? Nej, lad være. Bare intet. Sorte boom. Men de clear det, de går ind i den der, de clear den, skal vi løbe rundt om, måske gå op til røde hus? Nej. Jo, altså derop ved østpå, ikke? Rundt om den bakke der. Nå, jeg mener faktisk noget til det der hus, så snakke med lytten. Nej, det tør jeg sgu ikke nu. De er kun 10 live. Det er ikke andet end 2-3 hold, vi skal wipe out, så må vi skulle klare det uden loot. Det er så lidt noget lort, vi ikke har painkiller eller energidrik. Har du noget som helst derovre? Nej, det er da ikke. Men de skal komme ud, derfra. Ja. Fuck, det kløder lige på mit bagben der. Nå ja, det der random bevind. Åh god, vi tør, eller der er kun 10 liv, Anders. Der er kun 8 ud over os, og vi har bare siddet en jeep hele kampen. Det er stadig liv. Ja. Og det troll. Hvis når vi har 3 kills, eller sådan noget højst. Ja. Har du 2? Ja, 2, så er vi 4. Nej, jeg har en. Ja. Går man op til nyhederne, så hører man bare, at USA lige er ved at gå mok på Syrien. Yep, de løber nu dernede. Men det er et kæmpe problem, fordi... Skal vi skyde dem? Skal vi skyde dem, Jor? Skal vi skyde dem? Ja, jeg ved det ikke. Ja. Knocked out. Død. Død. Yep. Jeg fik ham i hovedskud. Der var nogle 200. Ja, ser dem. What the? Jeg kommer! Venstre! Herovre! Ser du? Han har en ven, Ja, de er dernede. Ser du? Han løber! Ja. Nej, bare lad være. Wait. Man har da, de har da en ven dernede. Hvad skal vi løbe bag det træ der? Jeg løber bag træet. Jeg har skudt ham fucking meget, dude. Jeg ved det. Hvor fuck er alle de andre henne? Jeg ved det ikke. Der er sgu da stadig 5 i liv, mand. Venstre på os, det ved vi ikke, om der kan komme en. Ja, der er nogen fra venstre. De kan jo ikke være derovre. Ej, hvis de kommer gun, hvis han kommer kravlende ned på os nu her. Jeg har kun 15 skud, dude. No! Jeg har 21. Kan du droppe din shot? Nej, du har heller ikke noget. Shotgun? Jamen, vi kan ikke gøre noget. Du har slet ikke, har du slet ikke nogen M? Det er så bare lade være med at misbruge. Har du M56 skud? Vi er jo inde i den her zone. Nej, jeg har sgu da... Jeg har intet. Oh god, Anders, vi har kun 15-21 skud, og der er 4 liv. Oh god, det er noget lort der. Jeg går lidt tilbage. Ja, og så tjek op mod venstre. Er du sikker? Du er ikke i cover. Tjekkede bare lige. Har du smoke? Nej, det er dem, der smoker. Dem, der smoker helt derovre mod venstre derovre. Det er også klar over, men har du smoke? Nej, jeg har kun en frag. Det er løvelyd. Og derovre ja, der! Ja, se ham. Nu, der var en skyd. Skal vi løbe op på banken? Nej, vi er i safe zone. Vi ser ham. Hvad er Kepler? Jeg ser ham. Han nok ned. Bare, jeg har kun 11 skud. Okay, der må være en deroppe. Ah, bag. Godt skud. Rest bagved. Ja. Vent ham, vi nok er for. Kom nu. Jeg har ikke flere skud. Han kommer over mod mig. Ja, 5 sekunder. Over mod dig, hvor er han? Lige over bakken her. Der. Det er sydøst var han. Jeg har ikke nogen skud. Kan du droppe din, shotgun? Nej, vent der. Jo, drop din shotgun. Han kommer nu. Bare vent, det jeg slipper bare rundt, og så har du heller ikke flere skud til din M4? Nej. Oh my god, hvor er det sindssygt. What? Okay, så kom 3 gange min chokker mor. What the fuck? Og han gik efter mig, hvad laver du ned? Hvorfor skal han hoppe ned?